Citrontræer kræver særlig pleje om vinteren. De har brug for en minimumstemperatur på 8-10 grader Celsius året rundt. Det kan være udfordrende at opfylde deres behov for lys og varme i vinterhalvåret. Det er generelt ikke en god idé at overvintre citrontræer i haven i Danmark. Frost og lave temperaturer kan skade eller dræbe træet. Hvis du ikke har andre alternativer, kan du beskytte træet med en vinterfrakke og pakke potten ind i et tæppe. Citrontræer tåler typisk ikke temperaturer under 8 grader Celsius. Tag træet ind i slutningen af september og sæt det ud igen i starten af maj, når nattemperaturen er over 8 grader. En lokal planteskole kan passe dit citrontræ om vinteren, men det kan være dyrt og besværligt. Priserne starter fra 800 kroner per træ, og transport kan koste lige så meget. Overvintring i drivhus er muligt, især med ekstra isolering og varme. Fugtighed kan dog være et problem, så en ventilator og regelmæssig udluftning er vigtige. Alternativt kan en frostfri udestue eller orangeri bruges, men hold øje med vand, skadedyr og lys.